Hej, i dag vil Fie og jeg gerne sammenligne to biler. Min bil er en BMW 300 Isetta fra 1959 med Calesio. Og min det er en BMW 325i fra 1991 Cabriolet, Calesio også, elektrisk. Denne lille fine søde BMW åbnes fortil. Den her lille dør, den er meget praktisk og nem at komme ind i. Åbner her og stiger pænt ind i bilen. Og her har man så mulighed for at åbne soltaget. Sådan en lille håndtagsanordning, der sidder her. Sådan der. Den V325i har jo så elektronisk Calesio. Og den åbner man sådan her. Først skal man lige ind under her og dreje begge sider. Sådan. Så for at få åbnet Calesio helt, så starter man med at skubbe lidt op her. Og trykker på knappen i instrumentbrættet herovre. Får den lidt tilbage og en lille smule frem. Men lige om lidt, så skulle den gerne gå hele vejen tilbage, som vi kan se her. Og så er man klar til at nyde sol og sommer i Danmark. Kan du med? Ja, tak. Skal jeg så kæft, det er sjovt. Skal jeg kom, vi kører. Hvordan er det? Kobling, brems, speeder, ikke? Eller hvad? Jo. Kobling over det bedste. Vi tager lige en tur i BMW 325i. Dejlig bil. Ja, lad os tage en tur i den BMW CSA. Vi sørger også plads til mig. Ja. Denne lille søde gamle bil fra 1959 er fra en tid, hvor man hverken havde sikkerhedsseler, eller ABS, ESP, eller airbags eller andet sikkerhedsudstyr. Til gengæld kunne man køre direkte til kajen, åbne døren, smide fiskestangen ud, eller tage solbad. Sidde på solbad, det var perfekt til det også. Nu åbner vi Calesio, starter motoren og kører en lille tur.
motorlyd den har. Den føler sig henført til gamle dage. Gang, ja, kom i barndom. Det er en hyggelig fornemmelse. Bilen kan jo køre 33 km på literen, så det er jo super økonomisk. Det svarer til en Lupo. Topfarten er 80 km i timen, også er lynende hurtigt på sådan en lille bil. Varme har man også tænkt på i sine tider. Der sidder faktisk et varmeapparat her. Tænd, sluk, tænd, sluk. Det er jo store sager. Og herover sidder en håndbremse. Ja. Og her sidder et omvendt H-gear. Du kan se hernede, hvordan det er inddelt. Og ellers fungerer den bare med almindelig kobling, bremse og speeder, som en moderne bil. Isættagen er dejlig nem at vedligeholde og dejlig nem at reparere for stort set alle mennesker. I denne her lille racer har man sparet alt overflødigt forstyrrende ekstra udstyr væk, sådan noget som elruller for eksempel. Så har man de her små fikse skyderuller, dejligt praktiske, nemt i anvendelse. Jamen, jeg har været ude at prøve den her BMW 325i, en, kunne man kalde det en fremtidens klassiker, med ægte læderindtræk, og der er højttaler, både foran og i siden bagved fra den fantastiske, så man kan få lyd fra den fantastiske kassettebåndoptager. Det er jo meget sådan klassisk fra den tid, 90'erne. Yderligere er der varme i sæderne, og der er højdejusterbare sæder. Alt styres sådan elektronisk, sidespejlene og vinduerne kan man tage op og ned. Alt er elektronisk. Den kører omkring 8 på literen på en god dag, og man må måske foretrække lidt mere, men hvis man går efter sådan en god klassisk BMW, så er 325i helt sikkert et muligt bud på det. Ja, det er jo en meget økonomisk bil, så det er jo en stor fordel. Altså i de her sparetider, elbiltider, der kan det jo være et dejligt alternativ med sådan en lille trehjulet racer her. Og så er det jo også en bil, der i den grad vækker opsigt. Folk tager hensyn og letter på hatten, og de smiler til en, når man kommer kørende i sådan en lille hyggelig trehjulet.